Hej og velkommen til det 9. Modul i serien om CSS3 her på netprogrammering.dk. I modulet her, der skal vi se på 2D transforms, eller todimensionelle transformationer. Og hvad er det for noget? Om det går ud på, at du kan flytte rundt på elementer, du kan rotere dem, du kan gøre nogle forskellige ting med dem, som du ikke hidtil har gjort. Og i modulet her, der vil jeg prøve at vise dig de forskellige funktioner og muligheder, der er for at gøre de her ting her i 2 dimensioner. Så lad os prøve at kigge på det. Vi bruger den samme fil med vores kasse her, og det jeg har gjort, det er, jeg har bare tilføjet de her 2 transition egenskaber, hvor jeg har sagt, at jeg gerne vil lave transitions på transform, og det skal vare et halvt sekund. Og hvorfor har jeg gjort det? Det er fordi, at når jeg bruger de her forskellige transformationer, så bliver det lidt lettere at se, hvis den animerer sig. Så hvis ikke du har set videoen om transitions, og hvis du undrer lidt over, hvordan det virker, så vil jeg helt klart anbefale lige at prøve at kigge på det. Men det er ikke nødvendigt for at forstå modulet her, fordi det handler ikke om transitions, det handler om 2D transforms. Yes, men som du nok har gættet, hvis du har set de andre videoer, så vil vi starte med lige at kigge på, hvordan ser det ud med support. Og jeg har fundet CSS3 transforms, og det er en working draft, så der bliver også arbejdet på den. Men der er fin support, og der skal bruges nogle præfixes i nogle af dem, og igen, fordi at jeg tester med Google Chrome, så bruger jeg WebKit præfixet. Så er vi på plads, og lad os prøve at kigge på det. Det første, vi lige vil prøve at kigge på, det er jo selvfølgelig, hvilke egenskaber er det, vi skal bruge. Og den hedder transform, og vi skal så huske præfixet selvfølgelig. Så har du den her funktion, eller egenskab, der hedder transform. Og den virker på den måde, at du kan give den nogle funktioner, som du kan bruge til at fortælle, hvad er det for en slags transformation, du gerne vil have lavet. Og der er forskellige muligheder. Du kan flytte et element, du kan rotere det, du kan forvride det, du kan skalere det, og du kan kombinere de her, som du har lyst til. Og der er også en sidste mulighed, og den vil jeg lige komme ind på til sidst i videoen her. Men lad os tage dem en af gangen og prøve at se, hvordan det ser ud, når de bliver sat. Den første, jeg vil prøve at vise, det er at flytte et element. Og det er sådan en funktion, der hedder translate. Og den virker sådan, at du skriver translate, og så kan du altså skrive 2 koordinater. Og her der kan du så bruge pixelværdier. Lad os prøve bare at sige 50 pixel og 100 pixel. Og det betyder, det er så, at elementet, som får sat den her egenskab her, den vil blive flyttet 50 pixel i x, det vil så sige den horisontale akse, og så vil den blive flyttet 100 pixel i y-aksen, altså den vertikale akse. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har sat den på en hover style, pseudo class, sådan at den bliver først sat, når jeg ligesom holder musen hen over den. Og fordi jeg har brugt transitions, så kan vi så se, hvordan den flytter sig. Og det er jo det, som er rigtig spændende ved CSS3, det er jo, at ikke nok med, at vi får en masse spændende muligheder, blandt andet 2D transforms, animationer osv., men de her ting her, de fungerer også sammen, så du kan altså animere de her transforms her. Men det er ikke så meget det, jeg vil komme ind på. Men nu har jeg altså skrevet det her translate, og lad os prøve at se, hvordan det så ser ud i vores eksempel her. Hvis jeg opdaterer, så vil vi så se, at kassen flytter sig. Den afstand, som vi så skrev. 50 pixel i x og 100 pixel i y nedad. Så det er translate. Der er faktisk ikke så meget mere i den. Du kan, hvis du vil, så kan du nøjes med bare at angive x, altså kun en afstand. Hvis du gør det, så er den så kun flyttet i x. Så er det sådan. Yes, det er translate. Den anden mulighed, du har, det er, at du kan rotere et element. Og det gør du så med den funktion, der hedder rotate. Sådan, rotate. Og der angiver du så, hvor mange grader du gerne vil have, at elementet skal roteres. Og det gør du simpelthen
ved at skrive det selvfølgelig, og så skal du så skrive en enhed, og for at skrive graden, så er det så DEG for degrees, og lad os prøve at se hvordan det ser ud. Opdater, og så kan du så se, at den roterer. Og du kan skrive så mange grader du har lyst til. Du må også gerne skrive en negativ vinkel, hvis du har lyst til det. Så roterer den selvfølgelig den anden. I forbindelse med rotate her, så vil jeg også gerne lige demonstrere en anden egenskab, og den hedder transform origin. Og det som den gør, det er, at den definerer omdrejningspunktet for din, eller i hvert fald i det her tilfælde, så bliver det omdrejningspunktet. Den kan også bruges i forbindelse med nogle andre, men det vender vi tilbage til. Men i det her tilfælde, der kan du se, at den roterer omkring centerpunktet. Men det kan godt være, at du gerne vil have, at den for eksempel skulle rotere omkring øverste venstre hjørne. Og hvis du gerne vil have det, så skriver du så ja, i det her tilfælde, der bruger jeg 2 nøgleord, left og top. Og det er så for at definere, at jeg gerne vil have, at den skal være i venstre side og i toppen. Så kommer den så her i hjørnet her. Ja, nu vil jeg så lige ved at skrive den her, og det vil ikke være særlig smart. Lad os bare prøve at se, hvordan det ser ud. Så jeg opdaterer. Så kan du se, så roterer den omkring det øverste venstre hjørne. Nu ved jeg ikke, hvor tydeligt det er på video, men det ser lidt pushet ud, det er som om den så flytter sig lidt. Og grunden til, at den gør det, det er fordi, jeg har sat den her i den her hoverstyle her. Så den bliver også, den ryger ind under den her transition property. Derfor så bliver den her også animeret, og derfor så ser det altså lidt pushet ud. Så hvis vi flytter den her ind, så vil vi så slippe af med den der mystiske effekt. Så her kan vi så se, at den roterer omkring det øverste venstre hjørne. Og der er så nøgleord selvfølgelig også til right bottom. Så får vi så det nederste venstre, nederste højre hjørne selvfølgelig. Men du kan også, hvis du vil, så kan du også angive procent satser. Så det kan fx være 10% i x og 70% i y. Så vil centerpunktet så ligge 10% hen ad x, et eller andet sted her omkring, og 70% i y, og det vil så være hernede omkring. Så centerpunktet vil være et eller andet sted dernede. Så hvis vi opdaterer, så kan vi så se, eller vi kan ligesom fornemme, at centerpunktet vil ligge her et eller andet sted her omkring. Så det kan du bruge transform origin til. Den kan også bruges til noget andet, men det vender jeg lige tilbage til. Fjerner det. Det var rotate. Så nu har vi set på at flytte og rotere. Så kan du også forvride et element, og det kan du gøre med den funktion, der hedder skew. Og her der angiver du 2 vinkler, og det er altså vinklen i x og vinklen i y. Og det er nok lettest at forklare, hvordan den virker, ved ligesom at vise det. Så hvis jeg nu for eksempel prøver at skrive 20 degrees og 30 degrees. Opdater. Så bliver den altså vredet sådan på den måde der. Jeg kan lige prøve at nøjes med en aktie. Du kan se, at den bliver så ligesom, den bliver ligesom vredet i en retning. Jeg ved faktisk ikke helt, hvilke ord jeg skal sætte på det, men altså, du kan godt se, hvilken effekt det giver. Og på samme måde, hvis vi gør det i den anden retning, så er det så sådan. Og som jeg viste dig før, du kan kombinere dem. Så er det ligesom, så er der videre i begge akser. Her der kan du også bruge transform origin. Og lad os prøve det. I det her tilfælde her, der hvis vi prøver at select sådan også. Den effekt det så har på det, det laver ikke som sådan om på transformationen, men den har så effekt på hvor objektet det ligesom bliver placeret hen. Hvis jeg opdaterer nu, så kan du så se, at den vrider sig nedad i stedet for, hvor før der var transform origin jo i centerpunktet, der ligger den som default, og det betyder, at den ligesom vrider sig i alle retninger. Men når jeg har centerpunktet oppe i øverste venstre hjørne, så vrider den sig nedad. Så bliver selve origin punktet, det bliver, ja, du kan ligesom forestille dig, at du tager en tegnestift og sætter fast i transform origin, og det punkt, det bliver stående. Så på den måde kan du ligesom styre, hvilken retning en transformation den skal være. Det er skivet. Forvridning. Så har vi også skalering. Og skalering,
den virker ved, at du skriver scale, og så definerer du så, hvor meget den skal skaleres i x, og hvor meget den skal skaleres i y. Og det er selvfølgelig sådan, at hvis du skriver 1, så vil den blive skaleret 1 i x og 1 i y, hvilket vil sige, at den slet ikke bliver skaleret. Så du kan se, at der sker ingenting. Så kan du så definere, hvor meget den skal skaleres. Lad os prøve for eksempel at skrive, at vi kan have, at den skal skaleres 3,5 i x, og vi vil gerne have, at den skal skaleres 1,5 i y. Og skifter vi over, kigger, så kan vi så se, at den bliver skaleret. Og læg mærke til, at den her border her, eller kanten, den bliver tykkere. Og det er altså fordi hele elementet bliver skaleret. Så det er vigtigt også lige at huske på det. I forbindelse med skalering her, der kunne jeg også tænke mig lige at vise dig den her egenskab, som vi samler før os. Transform origin. Hvis vi sætter den til left 50% for eksempel, det betyder så, at vi vil have, det her tilfælde, der vil det jo så være et skaleringsudgangspunkt, eller det kommer til at være her i venstre side i midten. Så når vi så skalerer den, så skal du forestille dig, at der ligesom er en tegnstift, der sætter den fast her, og så udvider sig så i de andre retninger. Og det kan du så se, det er det, der sker her. Så nu har vi altså kigget på de her forskellige muligheder for at transformere et element. Vi kigger på dem enkeltvis, men du kan selvfølgelig også kombinere de her. Så hvis du fx gerne vil både skalere og rotere, så kan du altså gøre det ved at skrive flere funktioner. Hvis vi fx gerne roterer den om 35 grader, så gør vi det. Og der skal ikke være noget komma her. Du skal bare skrive dem med et mellemrum imellem sig. Så sådan her. Og hvis vi skifter, så vil vi så se, at den både roterer og skalerer. Så du kan altså kombinere de her forskellige funktioner ved bare at skrive dem efter en anden sådan her. Hvis vi også gerne vil flytte den lidt, så kan vi sige, at vi vil gerne flytte den minus 50 pixel i x, og vi vil gerne flytte den lidt nedad, 70 pixel i y. Og så kan vi så se, at det også sker. Hvis du så bruger den her funktion her også, transform origin, så vil den jo så have indflydelse på alle dine transformationer. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Der kan du så se, at omdrejningspunktet bliver øverste venstre hjørne. Skaleringen bliver også, tager også udgangspunkt i øverste venstre hjørne, og derfor så udvider den sig sådan nedad. Så det er faktisk 2D transformationer. Der er en enkelt funktion mere, som du kan gøre her. Jeg vil ikke gå så meget dybden med den, men det du kan, det er, at du kan faktisk også skrive din egen matrice. Og det gør du med den funktion, der hedder matrix. Sådan der. Og den skal have 6 værdier. Altså med kommaer selvfølgelig imellem. Og med den der kan du altså definere dine egne transformationer med en matrice. Det er lidt, man skal vide lidt om trigonometri og sådan nogle ting der. Men altså, man har muligheden, hvis man skal lave nogle transformationer, som man ikke lige synes, man kan opnå med de indbyggede funktioner. Men man kan, så for fuld kontrol, så har du altså den her matrix her. Det er de funktioner, du har til rådighed for at lave 2D-transformationer. Og de er meget anvendelige i sig selv. Rent praktisk, hvad kan man så bruge det til? Jamen, nu har jeg jo selvfølgelig lavet nogle ting her, der flytter sig rundt i en kasse og sådan noget, men sådan mere praktisk. Så det, der kan bruges til, det er for eksempel, at du kan rotere tekst, sådan at du for eksempel, hvis du skal have noget tekst, der står på skrå, det kunne være en pris for eksempel, eller en eller anden fancy heading, så kan du bruge transformation til det. Hvis du skal have noget tekst, der står lodret for eksempel, så kan du også bruge det til det. Så det er absolut anvendeligt. Det du også må huske på, det er jo, at de her ting her, de kan altså kombineres, som jeg også tidligere var inde på, med de andre ting, CSS3, altså transitions, som vi jo har brugt i vores eksempel her, men det kan også kombineres jo med animationer.
Der har jeg lavet et lille eksempel her, som også følger med kildekoden, hvor jeg har lavet sådan en lille CSS3 boogie her, i en kasse som danser, til ære for dig, kære beskuer. Så ja, lidt plat måske. Men altså det du kan, du må huske at du kan kombinere de her ting her og skabe en masse spændende effekter. Og som jeg også nævnte i en af de tidligere videoer, når du kombinerer de her CSS3 animationer, transformationer og så videre med JavaScript, hvor du jo kan starte de her ting. Du kan starte en animation ved at sætte en klasse på et element fra JavaScript. Så begynder tingene altså at blive rigtig spændende og rigtig anvendelige i forbindelse med webapplikationer og i forbindelse med hjemmesider, som er rigtig interaktive og engagerende for dine brugere. Så helt klart eksperimenter med de her ting her. Lær at bruge dem. Så når du er i gang med et hjemmesideprojekt, så kan du lige komme i tanke om, jeg kan måske bruge den her teknik, eller det her jeg så, det kunne se rigtig fedt ud, hvis jeg kombinerede det. Så begynder du at få idéerne. Så leg med det, så vil du få idéer til, hvordan du kan bruge de her forskellige ting her. Ja, det var 2D-transformationer. Jeg vil ikke sige så meget mere. Jeg håber, du synes, at det var spændende. I det næste og det sidste modul, der skal vi se på 3D-transformationer. Det minder meget om de ting, vi har snakket om her, men det foregår selvfølgelig i den tredje dimension, så der er lidt mere i det alligevel. Og til sidst i den næste video, der vil jeg så vise et eksempel på, hvor jeg selv har brugt 3D-transformationer og mange af de andre ting, vi har været inde på her, så vi ligesom kan se sådan en applikation fra det virkelige liv, kan man sige, hvordan man kan bruge de her ting her. Så det var det hele. Vi ses i den næste video. Hej!